Så er det nu, jeg skal sige. Hjertelig velkommen til min kanal. Ja, ligesom jeg siger. Ja. Jeg står her sammen med Carla. Hej. Hey, hvis I ser YouTube-videoer, så kender I hende helt sikkert. Og vi skal lave en opskrift fra min nye kogebog i dag. Oh, precious. Ja. Og vi har sat nogle boller i ovnen. Sådan nogle choco-kerneboller, som vi har lavet for bogen. Og så skal vi over min kanal. Over på Carlas kanal. Så der kan I klikke over og se, hvordan man laver dem. Mm. Og vi har tænkt os, at vi vil prøve at lave sådan en lækker dadelkaramel til at smøre ovenpå. Det er sådan en karamel, der er rigtig lækker at bruge på sådan havregrød, eller i kager, eller oven på boller, som vi skal lave det i dag. Sindssygt. Hvor har vi den henne? Den er sådan helt i starten af bogen, på et af de første kapitler. Ja. Skal vi se, om vi kan finde dem. Dem. Hov. Dem. Der var den. Øj. Ja. Det er faktisk, du har også lavet dem sammen med de her boller, vi har lavet, eller ja, bollerne, der er på billedet her, det er nogle, der man kan finde inde på min blog. Okay. Ja, det er nogle af mine yndlingsboller. De er mega gode, og de minder faktisk lidt om dem, vi har lavet i dag. Aha. Dem, vi har lavet i dag, er bare med mere chokolade og dadler og lidt sødere, ja. Så det er mere dessert. Lad os komme her. Ja, lad os gå ud i køkkenet. Hvordan fandt du på den her opskrift? Åh, her, hvordan fandt jeg på opskriften? Det er faktisk en opskrift, jeg har lavet for mange år siden, hvor at jeg brugt sådan, jeg så, at man kunne købe dadelkaramel i sådan helsekost, men det kostede bare mega mange penge. Og så tænkte jeg, det må man kunne lave selv. Ja, så det var det, jeg stadigvæk boede hjemme med mine forældre og sådan noget. Og så er det noget, jeg har lavet i flere år. Så opskriften har hængt. Ja. Sådan lige får lov til at stå på køl, så bliver den sådan lidt mere fast i det. Sådan rigtig karamellagtig, hun får det lidt flydende. Mm, det er så lækkert. Mm. Åh, det smager godt. Er det godt? Ja, det er utrolig godt, eller det der citron. Ja. Sådan er det ikke sådan en træls måde, hvor det er som om det er appetit krokant eller noget. Nej, men det bliver ikke sådan kvalmende sødt. Nej. Det giver sådan lidt. Og det smager virkelig af karamel. Mm. Hvordan kan det smage så meget? Sådan lidt flødekaramel-agtigt, ikke? Ja, flødekaramel smager vildt meget. Ja. Så lækkert. Ej, hvor nice. Ja. Nå, men så skal vi bare lige hente over på det glas, tænker jeg. Og så skal vi... Og så kan det faktisk holde sig i køleskabet i en måned. Så lang tid? Mm. Ja, fordi der er så meget sukker i dadlerne. Og det kan holde længe. Så kan det holde rigtig, rigtig lang tid. Ej, ja, nice. Hvis man ikke spiser det inden. Nå ja, det. Kom og smag. Yeah. Jeg glæder mig til at høre, hvad du synes. Ja, det glæder jeg mig også til. Nå, vil du ikke også? Skal vi skåle? Ja, skål. Fuck, hvor er det bare en god kombination. Mm. Helt vildt. Du kan godt se, det er sådan lidt rugbrød, men på en sød rød, ikke? Ja, det er ligesom det der... Rugbrødsboller, man kan købe i 7-Eleven og præcis. Lavkagehus og sådan noget. Mm.
Og jeg kan virkelig godt forestille mig, at det er godt også oven på sådan noget havregrød. Præcis. Ej, hvor lækkert. Det kan vi anbefale. Mm. Og hele opskriften står på din blog, ikke? Det gør den. Og min også. Tusind tak, fordi I så med. Husk at I kan finde opskriften på bollerne inde på Carlas kanal. Link her. Ja. Og ja, eller dernede. Og ellers så må I bare have en rigtig, rigtig dejlig dag. Ja. Og din opskrift, altså opskriften på det der karamel, det er på din blog. Skal vi se det? Det gør det. Og selvfølgelig i min nye bog. Og i min nye bog, ja. Der kan I jo finde alle opskrifterne. Mm. Der er opskrifter på snacks og kager og søde sager og frugt. Stratotella med kokos, så jeg. Ja. Mm. Den skal jeg have. Ja. Så lækkert. Så det var bare ja. Tak, fordi du var med. Jamen, det er lige måde. Tak for det. Hej.